Så det her er vores opstilling. Så vi starter lige med at måle den uden noget. Her har vi 3 strålinger, alfa, beta og gamma stråling. Og så herover er vores ting, hvor vi får svarene. Og så har vi Gauge-Müller-tælleren her. Så vi starter med at tænde den. Så her har vi svarene fra stråling, og det her det er det, vi kalder baggrundsstråling, som har målt nu. Og nu skal vi så til at måle alfa, beta og gamma stråling, og så tager vi det her fra, fordi det er bare baggrundsstråling. Så det gør vi nu. Siger vi. Så. Og så starter vi. Og så her kan man så se den er i gang med at måle strålingen. Ja, alfa-stråling. Det var fordi det var alfa-stråling i 2. Så for at stoppe en alfa-stråling skal man bruge papir, som man sætter ind for dør. Ja, det er det. Sådan der. Stopper vi den. Så. Og så vender vi til den starter igen. Og så begynder den så at vise stråling, hvor meget stråling der er, når den også bliver... Så der bliver sat et papir for. Ja. Og her kan man også se, at ja, tallene de er væsentligt mindre, end de var før. Så. Okay. Nu tager vi beta-strålingen. Den anden vej. Jeg tror lige, vi klipper lidt fra der. Og så sætter vi den egentlig bare ind her. Ja, så sidder den. Sådan der. Og så trykker vi så heroppe. Vi skal lige trykke. Kasser, kom nu, kasser. Og så begynder den lidt. Her det viser sig strålingen med beta-stråling. Så for at stoppe en beta-stråling skal man altså have kobber ind for at stoppe det. Så begynder der at komme nogle tal på. Så tager vi den sidste, altså gamma-stråling. Sådan der. Jeg sætter den ind til Gauge-Müller-tælleren. Sådan der, og så vi kan se, og så starter den. Og det her har vi så tallene fra gammastråling. Nu vil vi prøve at sætte noget bly ind for gammastrålingen. Lad os se. Og det gør vi sådan der. Og her har vi så resultaterne for gammastråling med bly imellem. Alfa-stråling består af heliumkerner og er den farligste ioniserede stråling af de radioaktive stoffer. Alfa-stråling består af 2 protoner og 2 neutroner, og det gør, at den er positivt ladet. Og man kan stoppe alfa-strålingen med et stykke papir, som vi viste lige før. Beta-strålingen er negativ, fordi den består af en elektron, der er udsendt fra atomkernen. Og man kan stoppe beta-strålingen med en tynd aluminiumsplade. Beta-stråling kan gå nogle få millimeter ind i kroppen og er derfor farlig ude på kroppen. Gamma-stråling er også en type elektromagnetiseret stråling. Den har høj energi og kort bølgelængde og har derfor nok kræfter til at ødelægge cellerne inde i kroppen. Man stopper gamma-stråling med bly. UV-stråler er stråler fra solen. Solen udsender mange strålinger, nogle synlige og nogle usynlige. De usynlige strålinger er de varme infrarøde strålinger. UV-strålinger består af UVA, UVB og UVC-strålinger, som vi har stået op her. De 3 forskellige UV-stråler har forskellige bølgelængder, og ozonlaget sørger for, at de farligste strålinger ikke kan komme igennem. UVA-stråler er nok nogle af de mindst skadende stråler. De synker bare ned i huden, og de kan give dig rynker, og så kan de kan faktisk bidrage til øjenskader og eventuelt hudkræft i huden, hvis man ikke bruger beskyttelse. Så. UVB-stråling er det, der gør dig solskoldet. Og hvis du bliver ved med at få disse bølger i en længere periode uden beskyttelse, kan du få soleksem, og du kan få rugpletter og pigmentforandringer på huden, og i værste tilfælde kan du få kræft i huden. Så det er meget vigtigt at huske solcreme. UVC-stråling er den farligste stråling, men ozonlaget sørger for, at den ikke rammer jordens overflade. UVC-stråling har de korteste bølger,
og en bølgelængde på mellem 100 til 280 nanometer. Det gør UVC-stråling den farligste stråling af dem alle sammen. UVC-stråling er den farligste stråling på grund af, at den tiltrækker energi og ioniserer efter atomer og molekyler. Okay? Og så hvis den kom igennem ozonlaget og kom ned til jordens overflade, så vil den tiltrække efter DNA-molekyler, som vil være meget skadeligt for os mennesker og vores DNA. Så det gør UVC-strålinger til den farligste stråling. Okay. Kromosomskader. Alvorlige DNA-skader og stråling kan påvirke hele kromosomer. Dette kan føre til kromosomale andre strukturelle ændringer i kromosomerne. Alvorlige DNA-skader og stråling kan påvirke hele kromosomer. Ioniserende stråling, såsom røntgenstråling, gammastråling og visse former for partikelstråling, har tilstrækkelig energi til at ionisere atomer og molekyler, herunder DNA-molekyler. Når DNA-molekyler bliver beskadiget, kan det føre til mutationer, der ændrer cellens normale funktion. Disse mutationer kan øge risikoen for kræftudvikling. Kræft. DNA-skader forårsaget af stråling kan føre til udvikling af kræft, og DNA-skader ikke repareres korrekt. Det kan føre til ophobning af mutationer i celler, som kan resultere i ukontrolleret vækst og dannelse af kræft. Celledød. Høje doser af stråling kan føre til celledød. Især når DNA-skaderne er omfattende. Dette kan have alvorlige konsekvenser for væv og organer og kan bidrage til strålingssygdom. Nukleotider er 4 baser i DNA'et. Adenin, cytosin, guanin, thymin. Hvis man blander 2 af de 4 baser, bliver det et basepar, f.eks. AT og GC. Denne parring er afgørende for DNA-strukturen. Okay. Hvordan påvirker stråling af DNA? Stråling kan skade DNA-strukturen. Disse brud kan gøre skade på DNA-replikationen, som er der, hvor DNA-molekylet kopieres i cellen.